Hey, han tager et billede af alle mine biler. Ja. Det er Sara, ja. Nu, far. Far, nu. Far, nu. Men Oliver? Så, der er det med politiet. Og politiet. Kan du danse igen? Kan du se mig nu? Kan du se mig? Nej. Kan du se mig nu? Hvad er den der sorte plet, ikke? Man siger det på, kan du se mit finger? Nej. Du skal stå der. Okay. Nu. Det var det.